Velkommen til din Aloe Vera Suntanner introduktion. Vi ser her en model, som skal til at give sig selv Sunless Tanning Lotion, som er en creme, som går ind og påvirker huden og giver den en naturlig brunhed. Det kan være en fordel at stå foran et spejl eller at få en hjælper til at gøre det. For at få den optimale effekt er det en god idé at starte med en creme, der hedder Aloe Scrub. Aloe Scrub er en skrubcreme, som går ind og renser huden og fjerner døde hudceller. Man gnider skrubcremen ind i huden og kører rundt uden at trykke for hårdt. Man bruger Aloe Scrub i hele ansigtet, men man skal undgå at få noget i øjnene. Hvis det skulle ske, skyld da rigeligt med vand. Skrubcremen kan bruges til hele kroppen, men er især god til hård hud på fødder og hænder. Efter indgnidning med skrubcreme vasker man den af og tørrer ansigtet godt. Så skal man til at bruge Sunless Tanning Lotion. Man kan blande det op med aloe vera jelly for at få en mindre effekt. Men vi har valgt at bruge Sunless Tanning Lotion ren for at se den fulde effekt af en behandling. Undgå at få Sunless Tanning Lotion i øjnene. Det er vigtigt, at man får et jævnt lag over hele ansigtet. Sørg for at komme ind i alle kroge og undgå, at der er steder, hvor der er lagt et tykkere lag på. Man kan vurdere fra gang til gang, hvor stor område man ønsker at smøre ind. Men det kommer nogle gange an på, hvad tøj man har på, om man ønsker hele kroppen, eller det kun er for eksempel i hals og arme. Det kan være en god idé at prøve på et lille område først for at se, hvor stor effekt man får af en enkelt indsmøring. Fra at man har smurt ind, og så til man kan se den fulde effekt, går der cirka et døgns tid. Nu er modellen ved at være færdig med at smøre ind i ansigt og hals, og her efterfølgende vil der så komme et par billeder, hvor man kan se før effekten, som det første billede her, og så efter effekten, som er taget dagen efter. På det næste billede er der vist en arm, hvor der er smurt med Sunless Tanning Lotion i en smal stribe. Her kan man tydeligt se effekten. Aloe Scrub koster 1.500 kroner. Aloe Vera Jelly koster 142 kroner. Sunless Tanning Lotion koster 231 kroner. Ønsker du flere oplysninger, kontakt din Aloe Vera eller kig på hjemmesiden www.din-aloevera.dk.